Ro på sættet. And action. Hvad sker der? Hvad sker der alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der sidder jeg i mit køkken. Nu er det sådan, det er påskeferie, så jeg så lige en film her i går. Ikke også? Der var der en, der havde lilla hår. Og så tænker jeg nu, shit, jeg skal også have lilla hår. Ja, lad os smadre mit hår. Let's go. Nu. Jeg har lige fået sådan en kappe nede på. Og nu skal jeg så i gang. Jeg nævnte lige, at det kunne være sjovt at få Minis hoved. Altså ikke dens hoved, men dens hår på toppen. Hvad er det nu lavet? Hvad har du gjort, mor? Hvad har du lavet? Prøv at se, hvor flot farve det er. Nej, det er ikke andet. Jamen, det skal nok gå, Max. Ja, det går. Altså, det kan jo ikke blive grimmere. Oh, man. Jeg troede faktisk, det var sådan mere lyserødt. Er det lille? Ret meget lille. Bare sige det sådan. Max har noget hår, det vokser ud på et halvt års tid, så, har det, så er det væk igen. Kun et halvt år? Kan jeg lave motorvej, mor? Motorvej? Nej, landingsbane eller fuck noget. Så får jeg bare sådan helt strip her, der er skaldet hele vejen her op i mit hår. Det vil jeg godt gøre. Nej, det skal vi da i hvert fald ikke. Sviger det? Nej. Skulle du gøre det? Det er nok et godt tegn. Er det et godt tegn? At det ikke sviger. Kunne du være, at du havde en kraftig allergisk reaktion? Hvor hårdt faldt af? nej. Lad virke i 20-30 minutter. Så jeg skal bare sidde her og koge i 25 minutter. Alright. Vi får lige nogle flere mennesker. Altså bare hele, hele vejen ned her. Og så også her. Nu synes jeg lige, du overdrev dig lidt. For I love to come herned igen. Det kan med i, var lige min. Jo, jeg var varm bagved også. Det her, det er helt på eget ansvar. Emil, han vil hele sin kant, du ved, rundt om der ved nakken, og så op til ørerne, der skal det bare være lilla. Spin around, Emil. Oh yeah, that's beautiful. Mua. Så har vi Jesper. Nu er det din tur til at fuck dit hår op. Go yeah, ure. Tager vi øjebrynene bagefter, eller hvad, gutter? Ej. Så skal vi lige vente på, at det tager ind, så kan vi give det fulde resultat af vores hår. Kan du se mig? Hvad er det? Det er lilla. Og det bliver ikke i? Jo. Nå, så kan du da blive klippet kort. Nej. Få det ud? Nej, mor. Bare roligt, det er kun en tot. Er det noget, der bliver i? Ja. Kan det vaskes ud? Nej. Hvor har du det farve fra? Hjemme med Max. Er det rigtig farve, eller hvad? Ja. Jamen, er det i nu? Ja, kan du ikke se det, lilla? Hvor slap nu af, hvad er det? Det går ud lige om lidt. Om et halvt år. Det bliver din far glad for. Det tror jeg også. Hvem finder ud af det der? Det var mig og Max og Emil. Super. Ja. Har Max og Emil så opdraget sig, eller hvad? Det kom I lige til. For fanden nå da. Det kan jo godt være, du bliver klippet nu. Så klipper jeg mig Carsten. Jamen, det må du så gøre. Det her, det kaldes review-stolen. Vi skifter til at sidde i den og dreje rundt. Emil, du tager. Så er det sådan, at man ikke kan se det på mig næsten, så... Tusind tak, fordi I så den her video. Vi ses alle sammen. Like videoen, smid en kommentar, gør et eller andet. Hej.